Jamen, jeg vil gerne prøve at forklare, hvordan at vi konkret brugte modellen, da vi skulle præsentere det for 7. semester. Og der er det jo sådan, at som udgangspunkt, så har studieaktivitetsmodellen ligesom tre kategorier, den opererer med. Henholdsvis det, der hedder individuelt studiearbejde, undervisning og så problembaseret projektarbejde. Og der vil jeg sige, at det kan jo godt variere fra studie til studie, hvad det er, man lægger vægt på, hvordan man organiserer projektarbejde, hvordan man tilrettelægger vejledning, om man har klyngevejledning eller projektvejledning og sådan nogle ting. Der kan også være noget forskel på, hvor meget seminaraktivitet man har, hvor meget egentlig kursusaktivitet man har. Øvelser skal selvfølgelig også lægges ind, så de tæller jo også noget i det her forløb. Men vi tager de der tre overordnede kategorier, hvis man kan blive enige med sig selv om, hvad er det for noget, vi vil lægge og forstå det her som. For det er jo vigtigt, at man har det som udgangspunkt. Så begynder man at lægge timerne ind for kurserne, for eksempel hen over september, oktober og frem til januar, hvor vi jo typisk slutter med eksamener. Typisk, det kan jo godt ligge før. Og så tager vi de øvrige studierelevante ting og lægger ind, og så kigger vi på, hvor er det så, at vi har plads til projektarbejde og projektvejledning, og hvor har de studerende deres projektarbejde. Der skal vi på en eller anden måde også have skelne til det her med, at de skal jo i gang med projektarbejde. Det lægger vi i hvert fald vægt på, at de kommer i gang med projektarbejde rimelig tidligt i semesteret. Og så der skal jo være noget plads til, at de faktisk kalder projektarbejde. Det er jo også sådan, at vi kan se her, at det kan jo ikke hjælpe, at kurserne fylder det hele i alt for lang tid, og så starter de først projektarbejde efter en måned eller to. Så får de for lidt tid til at reflektere ordentligt over det, de skal lave. Og så kigger vi så hen over semester, hvor ligger projektvejledningen så i øvrigt. Og der har vi så også nogle forestillinger om, selvfølgelig begrundet i 40 års erfaring, at så kommer den her periode, hvor vi kommer hen til december måned, hvor at det er meget hektisk, og hvor de selvfølgelig har brug for at have noget mere dialog med vejledere og sådan noget. Så der skal vi også sikre os, at der faktisk er tid til det her, og at kurserne er klinget af, sådan de kan lave deres projektarbejde færdigt på en ordentlig måde. Og det er sådan set det, som vores figur meget fint viser, hvor ligger kurserne, hvor ligger øvrige aktiviteter, og hvor ligger projektarbejdet. Jeg tror, de studerende var lidt overrasket over den timemængde, altså at det er 825 timer, vi taler om. Det er ikke det, der er øverst i deres bevidsthed, men det synes jeg blev tydeligt nok, efter vi havde holdt mødet, at de vidste godt, hvad er det, man skal til for. Hvad skal der til for, at man kan gennemføre det her studie på det her semester? Så på den baggrund synes jeg, det har fungeret rigtig godt. Altså min anbefaling vil være, at man starter i god tid, og det vil altså sige, at man tager det her instrument under armen, når man går i gang med at planlægge et kommende semester. Fordi det er sådan set der, at man også har brug for det. Både i forhold til at fordele timerne til kurser og til vejledning og sådan nogle ting, men også i forhold til at få det gjort klart sådan, at man i god tid før semesterstart har det der overblik, der skal til. Og der synes jeg, at det er vigtigt at få sagt, at det tager noget tid. Men det giver også noget afkast at lave det her, fordi det giver det der meget mere forkromet overblik, end vi før har haft. Men det tager altså tid at disponere timerne og få dem lagt ind i skemaet. Men det er et rigtig godt støtteredskab, så det er absolut værd at bruge de timer på at få det til at fungere.